Hej, jeg hedder Stefan, og jeg arbejder herinde på Glyptoteket, det store statuehus midt inde i København. I dag skal vi finde ud af, hvad statuerne forestiller. Hvem er de der stenmennesker, og hvordan kan man kende dem? Kom med. Hej, hvem er du? Hvem er statuerne? I denne her sal, der er der statuer af de gamle græske guder og helte fra den græske mytologi. Jeg ved ikke, om du har hørt om helten Odysseus. Det var ham, der sloges mod en kyklop, som er sådan et monster, der kun har ét øje i panden. Uha, jeg er en farlig kyklop. Og Odysseus, det er ham her. Ham kan man nemlig kende på, at han har denne her hue på. Det var sådan en hat, som man havde på i det gamle Grækenland, når man var ude at rejse. Og Odysseus, han er berømt for at have rejst rigtig langt. Han rejste 20 år, før han kom hjem til sin kone. Hej skat, så er jeg hjemme. Ja, jeg blev lidt forsinket, men... ja. Man kan kende alle de græske guder og helte på, hvad de har på eller hvordan de ser ud. Zeus for eksempel, han har langt skæg, og så har han et lyn i hånden. Men her der er der kun hovedet, så der må vi nøjes med det lange skæg. Athene, hun er krigsgud, og hende kan man kende på, at hun har sådan en stor, flot hjelm på. Apollon, ham kan man kende på musikinstrumenterne. Det er fordi, han er gud for musik. Ramme, han har så mistet sin tissemand. Det er ikke særlig sjovt. Nu kender du allerede flere af stenmenneskerne herinde, men der er lige én til, vi skal hilse på. Det her, det er den egyptiske samling, og det her, det er en statue af en farao. Det er sådan en slags konge i det gamle Egypten. Faraoerne, dem kan man kende på, at de har sådan et stort, firkantet, kunstigt skæg. Og hvis vi skal finde ud af, hvad den her farao han hed, så skal vi om bag på statuen. Herom der står hans navn nemlig, med hieroglyffer, og det er de bogstaver, som de gamle egyptere de skrev med. Den her hieroglyf, den betyder Ra. Og den her, den betyder Mes. Og her står der Su. Ra, Mes, Su. Og det betyder Ramses. Og det var det, som faraoen han hed. Så står der også, at han var ven med guderne, og han levede for evigt. Men det ved jeg nu ikke, om man skal tro på. Hvad så? Jeg hedder Ramses, og jeg har levet for evigt. Ej, hallo! Den er god nok! Jeg håber, du har fået lyst til at komme herind på Glyptoteket og hilse på de græske guder og helte og Ramses og måske læse hieroglyfferne og møde nogle nye stenmennesker. Vi ses måske. Hej hej.